En skat. Ida og Nana går ned i hulen. De kan se en kiste. Den er en stor kiste. Nana siger, der er en kiste med en skat i. Ida og Nana siger ned i kisten. Der er ikke en skat i kisten. I kisten er der to små løver. De to små løver er sulten. De vil have mad. Ida har et snobrød. De to løver spiser Idas snobrød. Nu kan Ida og Nana høre en ny lyd. Den er en stor løve. Den vil have hen til de små løver. Den er de to små. De er de to små løvers mor. Nana vil ud af hulen. Hun går hen til sin far. Ida vil blive hos de to små løver. Nana råber, Ida, gå væk, pas på den store løve. Er du færdig? Er du færdig for i dag? Ja. Tak for i dag.